Hei, hej, hej, mit navn er Brian, og du er lande på den danske brumbas min kanal. Velkommen til. Som nogen af jer måske ved, så er min hund for lopper. Og øh, det finder jeg ud af ved, at hun faktisk... Øh, jeg begynder at få lidt problemer med at holde hendes pels. Så jeg får hende jo klippet, så hun ikke har så lang pels, som hun har her om bag på, på halen her. Ikke? Og der er faktisk en lige der. Sådan. Øh, jeg får så åbenbart investeret i, øh, i nogle forskellige ting og sager, som skulle hjælpe min hund med at, at blive lidt mm, loppefri. Og det er åbenbart ikke hjulpet. Tydeligvis. Men vi arbejder på det stadigvæk, og det er træls. Så jeg vil lige putte hende tilbage i kuren, så hun ikke ligger her helt vildt nervøs. Men altså, hun har været langhåret, ligesom hun har både på ørerne og på halen. Godt. Så, så smider vi lige dig til at være i kuren. Ja, yeah, så er det jo den loppe min op. <laughs> Bastet. Til at starte med, så prøvede jeg simpelthen det her. Loppe øh, hundeshampoo, ikke? Utøjs plejet hund. Og øh, den dør af det. Det hele, det hele, det hele starter sådan set med, at min hund kommer til frisør. Fordi jeg ikke kan holde pelsen. Det hele starter med, at min hund kommer til frisør, fordi jeg har svært ved at holde pelsen lige pludselig. Den når en vis længde, hvor jeg bare ikke kan følge med længere. Det vil sige, at jeg normalt så friserer hende en gang om dagen. Og på et tidspunkt kunne den nøjes med at frisere hende hver anden dag. Så det er faktisk der, vi starter hver anden dag. Så gik det ned til en dag. Og så blev det to gange om dagen. Og så begyndte det faktisk at blive flere gange om dagen. Og så tænkte jeg, nej, jeg kaster håndklædet i ringen og tager en til frisøren. Og jeg har fået at vide, at min type hund bør gå fra babystadiet til 8, til hun er 8 måneder knap et år. Og der er hun ikke endnu. Så jeg har klippet hende lidt før, men, men jeg har ikke taget for meget af pelsen. Altså, der var, jeg tror, der var 12 mm tilbage. Det var det, mindste, det var det største skær, hun havde, tror jeg nok. Og, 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 det er fint nok. Så jeg kommer derover, og så får jeg at vide, at hun har lopper. Hun har uh, dit og datten, og hun har fjernet og snask i ørerne, hvor, hvor lopperne åbenbart har siddet skidt hende i ørerne. Det er sådan mega... Ked af, at jeg et eller andet sted ikke har observeret, fordi jeg har forseret hende hver eneste dag. Jeg har haft nær kontakt med hende. Problemet er så det, at jeg ikke kan holde lopperne nede, fordi at de nu er banditter. Det siges, at en lopp kan producere 50 æg, og æggene udklækkes 8 dage til 7 dage til 8 dage senere. Og der er jo ikke kun én lopp på hende, der er jo sprudt mange lopper. Så jeg prøver det her. Og jeg bader hende hver anden dag, fordi at man må helst ikke bade en hund hver dag. Og jeg får det bragt ned. Får det bragt okay ned ved at hver anden dag og, og fjerner hendes seng og støvsuger huset to... Øh, hvad var det? Også hver anden dag støvsuger det huset. Faktisk, det skal gøres jævnligt. Og så, øh, så sker der så det, at jeg går ud af mit gode og tænker, det må, det må vi kunne gøre noget mere ved. Så jeg kørt på Love i Og så senere hen, så går jeg så hen og i sådan noget her nede fra Tyskland. Af. Du skal sprøjte, du skal sprøjte din, de ting, hun har kontakt med. Og det vil sige så, sofa og møbel... Ja, sofa og møbel er lidt det samme, Brian. Ja, så møbler og tæpper, og så hendes senge. Hun har jo fire senge. Og de får alle sammen en god tur. Jeg fratager hende, hendes senge. Og vi bliver ved med at vaske hende med det her. Så jeg, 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 jeg går i panik. Jeg tænker, da, da jeg, jeg, må kunne gøre noget mere. Så jeg kigger rundt omkring på nettet, og så ender jeg med at bestille en, en, for en, for en hvad der er, en 7 800 kroner eller sådan noget andet. Så det der egentlig er kommet, det er sådan noget her, som du sprøjter i nakken på hende, øh, for at holde det nede. Og jeg sidder og så streamer og snakker lidt med de forskellige mennesker, som er inde og se mine streams. Og jeg har investeret i noget andet lobby-shampoo. Øhm, jeg, jeg, jeg går fuldstændig i panik her og laver øh, handel og køber, øh, køber bare ind af dem, der er fra Tyskland. Af. Jeg sidder og snakker om det her problem konstant over på min stream, om hvor, hvor frustreret jeg er over det og sådan noget der. Og folk anbefaler nogle forskellige ting og sager til mig, og jeg prøver nogle forskellige ting og sager, og det hjælper bare et fedt. Jeg har støvsuget huset, jeg har forsøgt at holde det nede, jeg har forsøgt at få alle de steder, hvor hun er, der støvsuger jeg. Jeg for, at hun ikke kommer op i sofaen efter at støvsuge den to-tre gange eller sådan noget. og jeg har sprayet den sofaen øh, tilstrækkeligt med det her også. Så alt det, jeg har nu investeret i, øh, er måske et eller andet sted fjollet at have investeret i. Og så skulle jeg nok ikke åbne den pakke og så bare sende skidt retur. Men loppen er her stadigvæk, fordi jeg var ude at investere i efter... Jeg tænkte, det var den sidste chance, jeg ville tage. Det var at købe et loppehalsbånd til hende. Jeg tænkte over det, men, men der er også nogen, der siger, at det, det, det er måske ikke det bedste til en hund. Men nu har hun altså det på. Hun har et loppet på, og hun klør knap så meget, men der er stadigvæk lopper på hende, så jeg er stadigvæk nødt til at gøre et eller andet. Og jeg vil ikke bade hende så meget, som jeg var helt op på. Jeg var op på hver dag til sidst, og det er ikke sundt for en hund. Og bade en hund hver dag, det skal man ikke gøre. i shampoo. De der små dåser der. Det skal man ikke gøre, fordi det kan deres hud slet ikke holde til. Og så begynder de at blive øh, følsomme, de kan få allergi... Aller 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 allergireaktion. Allergisk reaktion, der var en Allergisk reaktion over for, øh, over for shampoo og, og i det hele taget for tør hud og alt sådan noget, Og begynder at klø helt vildt på en anden måde, og så tromster stadigvæk de her lopper det er heller ikke godt. Jeg skal stadigvæk fortsætte med at bade hende, men det bliver i hvert fald ikke så ofte, som, det plejer at være. Og så skal man åbenbart en gang dagligt spraye hendes seng med det her. Og det her, det er til 70 kvadratmeter hjem. Jeg har ikke lige læst ordentligt på det. Jeg læste bare, at det var imod lopper, og det var noget, man sprayede ud. Og det er så åbenbart på, må ikke anvendes direkte på dyret. Så det, det skal man ikke gøre. Og det gør man heller ikke med det her. Men det der, det skulle samtidig gerne være noget, være noget sundt og fornuftigt noget i forhold til miljøet og i forhold til, til, til hunden. Og der står også på den her 40-50 kvadratmeter. Og dem her, der stod der 70 kvadratmeter. Jeg ved ikke, hvad de mener, men nu prøver jeg noget forskelligt. Og så øh, forsøger jeg igen at se, om jeg kan komme af med de øh, forbistede lopper fordi det er så frustrerende. Når de første er kommet for, så er de faktisk ret svære at komme af med. Og jeg aner ikke, hvor hun har fået dem fra. Det er det værste af det hele. Hvis jeg bare kunne finde kilden, altså. Så ville jeg slået den ihjel. Ah, det nu er det et andet dyr, på Så, så det gjorde jeg selvfølgelig ikke, og det ville jeg heller ikke gøre. Men jeg synes jo, det er synd for hende. Det var sådan set det, jeg vil sige. Jeg også. Så I har en forståelse af, at jeg synes, det er synd for hende. Bip, hvor jeg det synes, det er synd for hende. Det kommer bare hver gang. Damn you, Medina! Damn you! Hun er forresten lige her 40 års fødselsdag. Så hun er lidt frak men det var ikke det, vi skulle snakke om. <laughs> så, nej. Øh, yes. Og det her, det er ikke godt for miljøet, og ikke godt for naturen. Der er sådan tre dejlige fine punkter hernede, som fortæller, at der er et udråbstegn, det hvilket fortæller, at du skal læse brugsforvirringen før brug. Det er flamberingsagtigt, så det vil sige, at du kan tage en lejr og så kan du lave noget, du ikke må. Og derudover, så er det ikke godt for miljøet. Der er en død sild her, med et død træ, og det er ikke godt. Så derfor vil jeg næsten anbefale, hvis man kan gøre det med det her, så skal man gøre det med det her. Men jeg anbefaler ikke noget som helst. Gør hvad I selv vil. Jeg vil bare sige, at jeg har et lopproblem, og jeg forsøger at bekæmpe det kraftigt med lidt af hvert. Og nu er jeg gået over til loppehalsbåndet, og det holder cirka 8 måneder, sagde han. Ham, der solgte mig det. Jeg overvejer at købe to, for de så er jeg også et rundt om livet, så det tætter på måsen, hvor der sker noget nede på halen. Fordi der, øh, der fandt jeg for eksempel den der bandit, der sidder lige der på mit bord her. Dang you. Og den eneste rigtig måde at, at dræbe en lop på, det er ikke bare lige at mase med fingeren. Du, du er nødt til at have en hård overflade, og så lige rulle den. Og ellers så skal du have øh, våde fingre, så du nuller den. Og så kan du godt nulle den i stykker, men det tager lidt ekstra tid. Og hvis den så lige... Pff, så er den væk, og så har du den til at lægge et eller andet andet sted. Så det bedste det er bare at sikre dig ned med skidtet med neglen. Og det virker. Du kan høre, at den siger pop. Det kunne du måske ikke med den her, men du kan høre, at den siger pop, når det er, det du gør det. Jeg lad det ikke bare stå til. Og det årsag til, at min hund den er blevet klippet. Det vil jeg også gerne lige understrege. Udover at jeg havde svært ved at holde hendes pels til sidst. Og alt det blade og snask, hun kan samle op og tage med ind, er da sindssygt, mand. Men hun så helt vildt nuttet ud med alt det hår på. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Det gjorde hun. Hun er nu yes. det bitte wakker igen. Det har hun også uden over. Jeg kunne næsten ikke genkende min hund, dengang jeg kom ind. <laughs> det er så helt fjollet ud. Jeg var sådan lidt... Det er, det, det er, Og hun begyndte at love med halen, så jeg kunne godt se, det på hende. Hun kunne godt se, det på mig. Og hun var meget utilfreds med, at jeg efterlod hende hos en dame, hvor hun endte med at tage alt hendes hår. Det var hun meget utilfreds med, det kunne jeg faktisk godt se på hende. Derudover, så har hun ændret adfærd, og hun har ændret jeg ved ikke, om det er personlighed, der er blevet ændret, men der er ting og sager fra, da hun havde hår på, til at hun får håret fjernet. For eksempel på vores morgentur, når vi gik, så havde, så havde hun tendens til øh, lige pludselig at vil gå enten bag mig eller foran mig. Vi har sådan et dobbelt fortog, flise ikke? Hun gik på den inderste, jeg gik på den yderste. Og sådan har det altid været. Det har der har ikke været noget problem i, da hun snyldt kunne finde ud af, fordi det er derinde alle duftene, de er, så jeg går rundt med hende derinde, så hun kan gå derinde. Det viser sig så bare, at lige pludselig fik hun en tossig idé, og så ville hun ikke gøre det mere. Så, så gik jeg sådan lidt og slåsse med hende om at få hende til at gå derinde. Nå. Så røg hun til frisøren. Bum, så kunne hun gå derinde igen. What? Øhm, og der var nogle andre små ting, som, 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 som så glædende nu i sandet, men, men hvor hun, hvor hun havde ændret adfærd øh, også. Var blevet nervøs for mig. Som om, at jeg havde gjort hende ondt. Det var ikke mig, der førte saksen. Jeg ved godt, at jeg tog hende over til frisøren, og det er også synd for hende. Nu fryser hun måske på en lille smule, jeg ved det ikke. Men jeg synes, hun ser så meget sød ud. Og hans hår er så meget nemmere at holde. Jeg vil bare sige det. Man behøver ikke klippe dem skæld, så de fryser her og til vinter. For det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men vi har det. Der er nogen låne her, når vi er indenfor. Også selvom det er med gasregning. Brug! Gasregning, mand. Man bliver sådan lidt galt på sig selv, om man har. at man ikke har gjort noget ved det før. For jeg har tænkt på at installere... Det har så ikke noget med hunden at gøre. Jeg har overvejet at installere øh, solpaneler på taget. Jeg har overvejet at lave jordvarme. Jeg har overvejet nogle forskellige ting, jeg sager. Hvad er der ellers af ting, jeg sager, Brian? Der er jordvarme. Der er øh, vindmølle til el. Der er øh, varme i form af... Øh, man kan smide noget på taget også, som er ikke ellavende, men varmelavende, så du kan få varmt vand igennem taget også. Det er selvfølgelig mest i sommerperioden, men, men alligevel, det kan jo bringe din elregning ned. Ikke? Så, altså, man kunne have lavet nogle foretag, som havde sørget for, at jeg kan sidde i den situation, jeg gør i dag, med, med, en gasregning, der måske er stor. Det var også længe før, jeg, jeg besluttede mig for, at nu, nu tænder jeg varmen, og jeg kører den kun på 19, så det er ikke så møg. Jeg ved ikke, om det er information, du kan bruge til noget, men jeg siger det bare alligevel. Øv, In your face, man. Yeah. Nu er jeg bare vant til at sidde og snakke om alt muligt oppe på streamen, så min video er sådan lidt flyvsk, måske. Meget flyvsk, måske. Meget flyvsk. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt følge dig det. Og nu har jeg glemt at tænde den der lampe igen. Det går det. Jeg er HT med frikadelle på. Sådan pakken er pakket ud. Videoen er ved at være over. Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Lad os håbe, de lobber dit...